med Fejner Stjerne som morfar, og det er Maria Falkner, som kommer ind og viser den frem. Den er fra 2008. Det er en elite- og statspræmieret hoppe. Faktisk brilliant hoppe 1C. Den er A-hest i dressur. Og den er jo kommet ud af den meget kendte tyske stamme i Gall, hvor der jo kun er statspræmier og elitehopper i linjen. Blandt andet så er Hellstrands Don Deluxe bror til, eller undskyld, søster til, en søster hertil er blandt andet mor til Don Deluxe, og der er andre søskende, som er uddannet på Grand Prix-niveau, så det lover jo godt for fremtiden med den her hoppe. Den har været ude og starte MA1 med rigtig gode resultater, og den har haft en lille skade, som har gjort, at den har stået stille lidt, men den er nu klar, og skal her om kort tid gå til landstævnet i Frederiksværk. Embradora producerer jo også følge samtidig med, at hun er i sporten, og i 15 har hun leveret et hopfølge, som hedder Elderflower, og i 16 endnu et hoppefølge, som hedder Evita. Og her i 18 er hun så insemineret med Vitalis, og vi er rigtig spændte på, om det holder, Lone. Er det ikke sådan? Det er jo altid det med det her avleri. Når man starter op på bedækningssæsonen, så er det med krydsede fingre og alt muligt. Men hvorfor skulle det ikke lykkes? Det er jo forår nu. Hvad tænker vi, Dennis? Jamen, først og fremmest tænker jeg, at det er jo fantastisk, at vi kan bibeholde de her hopper i sporten, samtidig med, at vi kan avle på dem også. Fordi før i tiden, jamen, så skulle du vælge enten det ene eller det andet. Og det er jo fantastisk, at vi stadigvæk kan ride på hesten og så få nogle gode følge ud af det. Men her, der ser vi jo en hest, der er kommet længere op i uddannelsen. Og her kan vi jo så begynde at se nogle af de ting, vi kunne bare forestille os med de andre heste. Og her i galoppen, jamen hesten er jo kommet meget mere om på bagbenene. Den kommer mere ind under sig. Er begyndt ligesom at kalde tingene op mod Grand Prix. Her ser vi nogle sidebevægelser med skift og gør den rigtig fint. Åh, ja, fine byt her. Kommer fint gennemsprungende, lige store byt til begge sider. Spænder den lige lidt der, men det kommer rigtig fint. Kan vi se lidt, nu kunne vi forestille os lidt pirouetter med de andre, og det kan være, at vi kan få se lidt arbejdspirouetter her, at hesten den kan komme ind og sætte sig lidt. Jeg ved ikke, om vi kan lokke. Jo. Og lige lidt, hvor den går ind og arbejder lidt. Se, hesten den kommer ind og venter lidt og bliver lidt mere om på bagbenene her. Det er rigtig fint. Ja, rigtig fint. Ja. Og fine bytte igen her. Hesten den kommer fint gennemsprungende i byttene. Og der, jeg tror, hvis Susanne havde været her, så ville hun sige, jamen så er vi ved at være oppe med nogle høje karakterer. Men nu er jeg jo ikke Susanne. Og her igen, pirouetter går fint ind og balancerer fint rundt. Og det vi gerne vil have med pirouetterne, det er jo, at hesten den ligesom bliver ved med at bevare en god rytme i galoppen. Og ligesom sætter sig på bagbenen og bliver let ude foran, og det gør den rigtig fint her. Og her har vi chancemanger for hver anden, og det kører jo som smurt i olie. Kan vi få lidt trav igen? Og igen ser vi jo hesten, den har let ved at gå i bæringen, der kommer noget løft. Og hesten den bliver ved med at træde og meget taktfast i traven. Og har let ved sidebevægelserne, så vi før den kan gå frem og tilbage. Ja, flot her. Vi klapper lidt af den. Og så klapper vi ikke helt så meget mere. Se,
sagde vi jo, at Emperadora her var blevet mor til et følge i 2015, og den har vi faktisk lyst til at vise, og den er lige blevet reddet til. Og den kan jo lige så godt lære det. Det er jo herinde, det foregår.